Når du går til mig ja, og det var lige min veninde, der talte. Hun rejser lige op. Hun sitter her. Hej. Gud, kan lige være med i den her video. Den hedder 10 mærkelige facts om mig. Ind i billedet. Det er bare dit ansigt. Det er, nej, undskyld, 3 mærkelige facts om mig, for jeg har ikke 10 mærkelige facts. Nå. Den første er, at jeg står altid dem, som folk lige her. Lige her. Kom lige ind i billedet. Ja, undskyld, her så. Lige her med deres, ligesom, hage på noget. Ej, ja. Og jeg kan godt lide chokolade ud over popcorn. Så smelter chokolade på det. Ja, undskyld, det er vores computer. Eller min families computer. Ja, jeg kan godt lide chokolade over popcorn. Og så er der også, jeg kan ikke huske den tredje ting. Det er det første, vi finder på. Det der med. Nå jo, tit når jeg står og snakker, så står jeg sådan her. Og siger sådan nogle mærkelige lyde. Det er meget mærkeligt. Men ja, det var de 3 mærkelige ting med mig. Har du 3 mærkelige ting med dig? Nej, jeg tror ikke, jeg har nogen mærkelige ting. Tak. Jeg er bare helt normal. Okay. Nej, du har faktisk en mærkelig ting. Hvad? Du siger sådan til et eller andet. Det er et eller andet, hvor du siger for i stedet for et ord. Det er tid for. Det er tid for at gøre det. Det siger du nogle gange. Ja. Det er tid for at lave mad. Eller, det er tid for at spise. Nej, jeg siger, jeg må nødt til at gøre det. Ja, jeg må nødt til at gøre det. Det siger jeg altid. Og nogle gange siger du også, det er tid for. Og det er tid for at tage tøj på. Ja, det er ret mærkeligt egentlig. Eller det er tid for at bade. Eller et eller andet. Jeg har også en kanal, men ja. Hvad hedder den? Det har jeg glemt. Har du glemt, hvad den hedder? Ja. Det kan være, at vi lige skriver det i kommentarer eller i beskrivelsen. Vi laver lige et link eller sådan noget. Kan vi finde ud af at lave et link? Nej. Okay. Vi prøver at lave et link. Ja. Men hvis vi ikke kan, skrive I bare, at det kunne ikke lade sig gøre. Ja. Hej. Vi prøver. Ja. Hej.